Hej Erik, så jeg vil prøve at forklare, hvad differentialkvotienten er, og sådan vise det der eksempel med funktionen f af x lige med x i anden. Så den der differentialkvotient er sådan hældningen på en kurve i et punkt. Så hvis man tager 2 punkter på kurven, kan man så tegne en linje mellem dem, der hedder en sekant. Og så hældningen af sekanten kaldes differenskvotienten. Og sådan ser ud som ser ud på det på billedet, som jeg har lavet. Og så kan man se den grønne linje, hvor at punkt A er x, og punkt B er x plus h. Så den røde linje, som er sekanten mellem A og B. Og så hvis man gør h mindre, kommer B tættere på A. Og sekanten bliver til den sorte linje, som er tangenten, og så tangenten rører kurven i et punkt, og har den hældning, man kalder differentialkvotienten. Og så hvis grænseværdien af differentialkvotienten findes, når h går mod 0, så siger man, at funktionen er differentiabel. Så jeg starter med at lave beviset f af x lige med x i anden, hvor vi så regner startparentes x plus h, slutparentes i anden minus x i anden, brøkstreg h, hvor vi så regner det ud. Så det giver x i anden plus 2 xh plus h i anden minus x i anden, brøkstreg h, som så giver 2xh plus h i anden, brøkstreg h, som så giver 2x plus h. Og det vil jo så sige, at når h går mod 0, så bliver det til f-mærke x lige med 2x. Så afslutningen vil jo så være, at differentialkvotienten er hældningen på tangenten i punktet, og at x i anden er 2x. Og til sidst, god juleferie, ikke?